Klimaværs patenterede overlap til forbindelse af kanalstykker sikrer systemets lufttæthed, samtidig med, at det sikrer en stabil luftstrøm. Hjælpepilene er med til at sikre den korrekte luftstrøm i samlingen. Samlingen fastholdes med hæfteklammer. Samlingen tætnes udvendigt med klimavær aluminiumstape, der glattes med klimavær spartlen for at sikre, at samlingen er helt lufttæt. Hjælpepilene er med til at sikre den korrekte luftstrøm i samlingen.